Bare kan se, at der er så hul lidt under inden. Så får man altså lyst til at gå tilbage. Så får jeg altså højde skræk. Det kan jeg ikke. Hvis jeg havde set 100 film, hvor den bare ikke gjorde det, tror jeg ikke, det er kæmpe. Men nu har jeg så set 100 film, hvor det er, det sker. Jeg har ikke set den ene.